Nu til det, jeg jo egentlig står for, nemlig aftens sidste pris, elprisen. Og som I ved, dem af jer, der har været her før, det er der jo mange af jer, der har, så er det jo en pris, der ene og alene gives af elredaktionen, og som har været fuldstændig uden for dommerpanelets indflydelse. Det er en pris, som gives til en person, som yder eller har ydet en helt unik indsats for dansk mode. I år skal vi have en trommevirvel. Der går prisen til Malene Biver. Thank you.